Hey, hey YouTube. Det her, det er det ene medlem af de danske gamers. Det er Kasper. Og i dag, der kører vi blå stue med Ticket, som I nok ikke lige kan se her. Men color than Spock. Roar. Spock. Og det er Minecraft 1. Ja, whatever. Jeg har tænkt mig at lave en helt ny verden. Og så starte helt op på ny. Jeg er faktisk ikke så god til Ticket. Så jeg vil lære det lidt at kende i løbet af i dag, så tænker jeg, for jeres skyld. For helvede. Sådan der. Jeg har ikke taget tree capitator på. Og jeg undskylder faktisk meget, at hvis nogen af jer har opdaget det, så bruger jeg lidt noter til det danske Minecraft. Og for nu af, når det er, jeg filmer, så har jeg tænkt mig at disable notes, og så når det er, så. Fordi det, ja. Men nu er vi inde. Vi er inde. Og et bit laggy. Bit laggy. Bit laggy. Bit laggy. Bit laggy. Bit laggy. Okay. Da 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 da. Vi skal lige noget træ her. Vi skal få lige noget træ. Jeg tror jeg laver en økse. Og så eller nej, jeg laver først en crafting fogger, og så der crafting fogger. Så kan man for helvede. Ja, what? Da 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 da. Okay. Jeg lader bare være med at bruge det. Så har vi vores crafting fogger. Og så går jeg lige over og sætter den der. But it was expensive, but it was a fight. Jeg får spattet det der. Jeg har min ven med på besøg i dag. Og han står også og glor meget spændende med. Kan jeg se den i skærmen. Og ja. Han spiller faktisk også Minecraft, bare ikke så meget. Sådan, men. What? The fuck? Det er sgu da meget fedt. Woo! Det er insta-kill. Okay. Så har jeg måske tænkt mig at bygge noget stort, nu når vi har muligheden for at få samlet en helvedes masse træ ind. Og what? Ja, tog jeg nogle mods på? Nej, det er en del af teknik. Det ville jo også være sådan i virkeligheden. Du føler et træ, så det er kun det nederste, der går ud. Nej, selvfølgelig. Det er tjekket. Så skal jeg bare ind i en jungle. Har du prøvet at sætte ild? That's what I call for funny shit, man. Det magter jeg ikke. Det er kun de 4 nederste blocks. Skal jeg prøve? Ja. Det er et specielt træ, det der. Det har jeg set før. But it was a bridal. Og så kan jeg lige så godt tage det der træ. Det er bare nogle outsiders. Hvor fanden de nu er der? Outsiders. Nå. Så håber jeg bare noget træ her. But it was a fight. Hvem stemmer på, at det skal være hvidt planke som gulv? Det gør jeg, så det bliver det. I kan ikke rigtig stemme nemlig. Nu prøver jeg at hugge der.
Hele tiden falder fandme ned. Slange. Chok. Undskyld, det var min telefon, der lige bipede, fordi den mangler strøm. Fordi du ikke har fodret den. Det magter jeg heller ikke. Jeg ved ikke, hvor fodret er. Man køber ikke bare sådan noget spar, vel? Nå, du mener sådan en strømstykke? Ja. But it was a flight of... Det bliver hvidt gulv i mit hus. Det bliver fint. Men så bliver det så også mørkt træ udenpå. Æble. Vi har brugt lidt over halvdelen af tiden lige nu. Så Nu er ikke engang begyndt at bygge. nej, men det er også bare getting wood. Hvad What? Dø! Du skal ikke bare hoppe. Det er en For tapir. helvede, din... Det er en emu. Woo! Det er en strus. The fuck? Dø med min Hvad er der i vejen med det? sabling. Lad min sabling slå dig ihjel, din kylling. Jeg vil have din krop. Okay. Mm. Kylling er jo nice. Jeg tror lige, ej, det gør jeg i næste afsnit. I det her afsnit, der har jeg egentlig bare tænkt mig at hugge noget træ. Og så har jeg faktisk tænkt mig at hugge noget sten i næste afsnit. Ej, det faktisk magter jeg ikke at bruge 10 minutter på. De afsnit, der kommer på den her bruger, de, som der i alt gør, de varer kun det omkring 10 minutter. Og det vil jeg gerne indrømme, fordi jeg ikke har købt Bandicam endnu. Men det overvejer jeg at gøre, fordi jeg synes, at det bliver meget presset sammen, det hele, når det er, at vi ikke har mere end 10 minutter at filme på, og det synes jeg bare er noget lort. Så. Men ja. Ja, jeg får fat i noget. Slange. Ej, en slange. Slå den. Slå slangen. Den raper træet. Jeg kan sgu godt lide de skildrede. Det er sgu da meget fedt med sådan en tree capitator der. Ja, hvor. Bum. But it was a flight of... Så får man først også med træ ud af en wooden pickaxe. Ja, man. Yay. Vi skal finde en af de der struse igen. Hvad fanden er nu en var? De tog mega lang tid at slå. What the fuck is this? LOL! Ej, den har jeg set før, den her. Yes, potater, ikke? Nej, hvor var svær på den ting der. Løn til dig. The fuck? Det træ kan man så ikke. Der er en rev. Det er en dingo. Det er en rev. Sig vi det. Det er en rev. Okay, der er en bjørn. Der er en bjørn. Hej bjørn. Hej, bjørn. Få et tangreb. Og en kanin. Lad være. Jeg holder dig ved skak, bare lige så du ved det. Den kan give dig. Der er en kanin. Slå kaninen. Dø med min økse. Fuck, den Død ved ø. Død ved køle. Nå. Jeg kan også se det er tid til at slutte. Så men I kan selvfølgelig like videoen, dislike den, som det er efter jeres eget valg. I må meget gerne kommentere videoen om, hvad I synes om den, og om der skal mere om dette. Så kan I selvfølgelig, hvis det synes, det er nogle gode videoer, vi laver, så kan I selvfølgelig subscribe til os, som er over vores video. Yay. Ja, det har vi faktisk passet meget godt ind med tiden, det her. Vi kan lige bruge det sidste af tiden på lidt derp. Farvel YouTube. See you